Jeg kan ikke huske, hvordan man står rulleskøjler. Du står heller ikke på rulleskøjler. Jamen, det er en lejler. Det er næsten det samme, og jeg kan... Du bevæger den ene fod, så bevæger du den anden fod. Det er klingspål, han kan. Hold da kæft, man. Det gik stærkt, det her. Det kunne jeg mærke. Det gik over 2 meter i minutten. Ja, det gjorde det. Og det er da helt vildt, det her. Det er ikke godt, det her. Det er godt benarbejde, Bjarne. Nej, det gør altså lidt ondt. Vi skal hele vejen rundt, Bjarne. Ja, men jeg er da før halvvejen. Ja, ja. Det er sådan noget, man skal gøre i kæft, Bjarne. Jo, jo. Vi har spørgt sådan, at jeg forgår den nok. Der er klinkspåren igen. Han er overhældt os en gang. Må jeg gå ind om i jul, Karl og Skag udenom? Udenom? Ej, helt i onden. Se nu her. Ja, vi er kraftedeme så gode. Vi er så heldige. Der er sgu nogen, der er vælset der. Ja, det er det der. Det er spil! Det er spil! Det er spil! Nu er du sgu da fart på, Bjarne. Ja, ja. Kan du være med længere? Jeg kan jeg ikke, jeg kører den forkerte vej. Bjarne, du skal op ad ramperne. Bjarne, du skal. Bjarne, er du en tøsedreng? Ja, jeg er en tøsedreng. Jeg går over til Lonnie. Hun er lige så modig som mig.